Rapunzel! Der er noget, jeg må fortælle dig. Det er min skyld, prinsesse Ivy er her. Jeg tog Sofias amulet og blev forbandet. Nå, så du stjal den. Ja, jeg gjorde. Og jeg troede, alt blev godt, hvis jeg gav den tilbage, men det virkede ikke. Altså, jeg kendte engang en tyv, og han havde en hel masse slemme ting på samvittighed. Havde han? Jeg har kendt en fyr, som løg og stjal. Ikke til at styre, det gjorde mig gal. Han blev lidt varm på mig, men jeg sagde nej. Først vil jeg se, du kan forandre dig. Men da der skete noget, og det hele spidsede til, så viste han sit mod og satte alt på spil. Det var virkelig slemt, men man kan, hvad man vil. Han havde forstået, det er hårdt, men af og til er det bedste råd, at turde sætte alt på spil. Du har nok kun set dit eget behov, så onde ting er sket, det er livets lov. Vil du have harmoni, så prøv igen. Tænk først på din familie, kære ven. For der er sket dem noget, og alt er spidset til, så vis at du har mod til at sætte alt på spil. Lige nu er alting slemt, men man kan, hvad man vil. Du har vist forstået, det er hårdt, men af og til, så er det bedste råd, at du har sætte alt på spil. Du vokser, du gror, og redder far og mor. Det onde siger farvel, når du har set dig selv.